samme fisk. I et par nu. Den er samme. Nej, var det samme? Samme sætter. Nå. Samme fisk. Ja. Hvad er det, I laver? Vi er på ordkasseleje. Ja, og hvad er det, I skal? Vi skal scanne et her papir. Ja. Okay. Er det sjovt? Ja, det er bedre end sådan noget papirarbejde. Tak for det.